Nå, så kunne I være der. Velkommen til. Kom indenfor. Bare behold skoene på. This is my crib. Prøv lige at se, hvor lækker der er. Stort, åbent rum. Jeg kalder det for all in one. Ikke? Hvis vi lige ser herover til højre engang, der har vi sofahjørnet. Det er noget, jeg personligt har valgt, fordi der lige var en lille indramme her, hvor der var plads til den. Ikke? Kom indenfor. Så har vi svanekøkkenet her. Det er lækkert. Prøv at se farverne. Det er retro. Det er sådan et grøngrå lækker. Jeg elsker det. Elsker det. Love it, love it, love it. Ikke? Så har vi ovnen her, når der skal laves en god tærte. Eller det fedeste opvaskemaskine. Bliver det bedre end det? Jeg glemte en fed detalje. Prøv at komme med mig ned her på gulvet. Gulvvarme. Det er altså det fedeste. Det er virkelig, virkelig lækkert. Og det fede er, at det er i alle lejlighederne i hele komplekset her. Det er skide fedt. Nå, bordet her, det er et rundt lækker bord, der er plads til to. Jeg bor her i øvrigt med min kæreste, så det giver mening. Men man kan også vælge et stort firkantet bord, hvor der er plads til fire mennesker. Det er jo op til en selv, men vi har valgt det her. Prøv at se ud, der har vi toilettet. Igen skide lækkert, når man står op om morgenen, kan komme ud og sætte sig og have varme i gulvet. Det er lækkert for fødderne, ikke? Så har vi sådan en kombi vasketørre tumler. Bliver det bedre? Nej, det tror jeg ikke, det gør. Nå, lad os fortsætte ind i det ene soveværelse herinde. Skide lækkert. Vi har sengen her, ikke? Hvis man lige har lyst til at ligge, så står man op om morgenen, og det fede her er, at der altid står en kop kaffe klar. Det kan jeg godt lide. Så sætter det spark i dagen, så man kan sætte sig op ved sit skrivebord. Får man en fed idé, så skriver man ned. Jeg har altså en kuglepen og en blok klar. Fedt, fedt. Sådan er det. Godt, hvad har vi ellers? Vi har skabet her. Det er perfekt. Der er plads til alt tøjet. Underhylder, bokseshorts, t-shirts, sko, det hele. Det kan være genialt. Så undrer jeg lidt over, der er et soveværelse mere, og det er her, min kæreste og jeg sover. Vi har to værelser, fordi ja, nogle gange sover vi hver for sig, fordi vi kommer op og skændes. Det er gas! Grunden til, at vi har et ekstra værelse, er det, fordi vi en dag skal have en lille en. Og det får vi måske også. Igen, også et lille bord, hvis man har lyst til at sidde og skrive noget. Min kæreste kan godt lide at sidde og tegne herinde. Det gør ikke så meget. Men så sover vi i hvert fald her. Vi elsker det. Det er lækkert. Og det er min lejlighed. Og det her, det er toppen af tagterrassen. En af de syv tagterrasser og kronen på værket. Med udsigt ud over boldbaner, skov, vand og centrum. Tak fordi I havde lyst til at kigge forbi.